Inde midt i dronningens København ligger der en stor gammel bygning. Her har Danmarks Rigsarkiv til huse. Rigsarkivaren hedder Bertramsen, og hans sekretær, som samtidig er hans datter, hedder Josefine. Nede i bunden af Rigsarkivet finder man stedets arkivnisser. Den gamle arkivnisse Gyldengrød, som pludselig en dag blev opsøgt af en ung nisse, som hed Pyrus. Undskyld, men må man godt komme ind? Så var meget interesseret i, hvor han skulle sove og hvad han fik at spise. Og der skete så forfærdeligt mange eventyr. Hvad er det for noget, det der? Det lader til, at kongehuset vil bede min far om at lave en samling af alle de kendte nordeuropæiske eventyr til den lille nye prins. Og hvad har vi så her? En sløv mand, så vidt jeg kan mærke. Ja, dags, jeg hedder Pyrus. Ja, så, og du er ved at spise mig fra hus og hjem. Jeg vidste jo ikke, at jeg havde boet nogen. Jamen, det gør jeg altså. Jamen, bedstemor, hvorfor har du så sådan en stor mund? For jeg bedre kan æde dig. Ingen panik, Pius. Jeg må jo redde hende. Men Candice! Mila og Molly! Josefine! Hvor er I henne alle sammen? Se en gang her. Er den ikke blevet flot? Jo, det sørme. Hvad sker der? Det er Pyrus. Jeg ved det. Det er Pyrus. Pyrus. Lad mig være i fred. Pyrus. Se nu på mig. Hvem er du? Jeg er din gode fe. Åh, hold op.